Ja, hej og velkommen til en ny chilismagning, som er lidt speciel i dag, for det er jo faktisk en orkestersmagning. Og det er jo en orkestersmagning sammen med tørfisk. Velkommen til jer. Tak for. Jeg har jo tit snakket om, eller nogle gange snakket om, at med sådan nogle chilier, som er lidt stærke i det, så kommer toget. Og I har skrevet en sang om et tog. Det har vi jo. Den her privat jernbane, VLTJ, vi har herude, som har kørt længe før vi blev født og kører endnu. Ja, og den er der sådan en god fart på. Det er der i hvert fald sådan til koncerter. Ja. Det er jo sådan en af dem, vi altid bruger til at få publikum på mig. Ja. Så kan de sparke lidt tempo. Ja. Og det sjove er, at jeg har faktisk fundet nogle chilier her, som måske lige kunne få det sidste fart på i den sang der. Tempo chili. Ja, det kan man sige, det er. Ja. Og bare lige sådan ganske kort, for vi skal jo have en hver. Ja. Så er der her en Jay's Ghost Raid, som er en rigtig frisk, hurtig chili, som kan give god fart. Og så har jeg to her. Det er en Trinidad Scorpion Moruga Blend, som jeg ved også, der er nogle af jer, der kender, og også en med rigtig god fart i. Og skal vi helt op og have det, vi kalder fuld fart, altså lyntoast-ting, så skal man smage sådan en Carolina Reaper, som er en rigtig frisk fyr. Og tanken er, at vi skåler i en chili, og så ser vi, at vi kan få fart på toget. Ja. Jeg skyller lige de her, og så fordeler jeg dem lige til alle de her. Så skruer vi med den her en. Var det en stor? Det er en stor, ja. Men vi kan godt bytte til en, der er lidt mindre her, hvis du hellere vil have den. Og vi prøver. Ja, og så din ven herom, han skal have den. Sådan der. Han har også et større mål. Det er din, den der. Ah, nå. Og så tager jeg den der. Sådan. Der fik jeg ikke skylde. Og så er der en Carolina Reaper til dig, Ben. Ja, tak. Jamen, skal vi ikke sige skål, og så lige jeg lægge øret til togskinden og høre, om tog det kommer. Det er skål. Det smager godt i starten, er det ikke rigtigt? Mm, jo. Vi har jo været friske. Mm. Ja. Men så kan man også godt mærke lige så stille og roligt. Så begynder den lige så stille at komme. Ja. Og vi skal det søn. Ja, det er sådan dejligt. Hvad synes I om den? Er der ikke god fart på den? Jo, den giver helt. Ja. Den giver lidt hik, ja. Men stadigvæk den der dejlige smag hele tiden, som er den er dejlig frisk. Ja. Ja. Det må man sige. Jeg synes, mine damer her, at vi har oplevet, når Vestkysten er allerbedst. Altså nogle mennesker, som forstår at få godt fart i en helt landsdel med VLTJ. Jeg vil sige, tørfisk, I er et levende bevis på, at det er det hårde med orkester i Danmark. Ja. Tusind tak, fordi I må kigge forbi. Tak for, at du kom. Jeg kom en anden gang. Det var godt. Ja, og vi ses igen en anden gang. Ha' det godt så længe. Kan vi ikke sætte om? Vi plejer at bruge anden end næste hjemme. Skal